mine damer og herrer. Spillerne skal videre og ud og drikke sig så urimelig ned, som de fortjener. Giv dem den sidste store hånd. Tusind, tusind tak. Skål. Tillykke. Og fortsat god aften. Farvel. En stor hånd til Anders Einhorn. Hvad så København? Decideret perfekt. Prøv at se. Det er jo det 10. mesterskab, vi kan fejre i år. Det er der ingen, der er tvivl om. Og som der også står så smukt op på parkens væg, der er ting, man ikke kan få nok af. Rigtig hjertelig velkommen til Johnny Reimer! For sikkert fest, vi har haft. Op for Jokern! København! Lad mig se nogle hænder op i luften! Yeah! Der er på døren! Vi er opvandt lige her! Er I klar? Lad mig høre sig ud! Hey yo! For vi! Nej! Hey Roland! Pusen er en chef! Kom og lige hør med jer derude! Kom jo! Yo! Jo, når jeg siger F, så siger I! Yo! F! FC! Når jeg siger FC, siger I K! FC! FC! Når jeg siger FC, så siger I K! FC! FC! Når jeg siger FC, så siger I K! FC! Get that sound right, man! Turn that up! Tak rigtig godt imod Michael Gravgaard og Markus Albert! Tak rigtig godt imod Martin Johansen, Pierre Larsen og Michael Mannicke! Jeg håber ikke, vi skal synge i aften. Det går nok ikke. Selvfølgelig den bedste stunden, når vi fik fire guld på Brøndby Stadion. Det var fantastisk. Han spillede i forsvaret, og han hedder Niklas Jensen, og han hedder Oscar! Det er jo nærmest det, som er værd til en Justin Bieber-koncert. Jeg har ikke hørt den kvindelige fans skrige så meget. Okay, så kører vi. Sæson 2012-2013, FC København!
2012-2013. FC København. Tusind tak for jeres støtte gennem hele sæsonen. Det har været fremragende. Ikke mindst her de sidste par kampe, hvor der har været så mange i parken. Det har været fantastisk at opleve for os spillere. Og vi er selvfølgelig glade for, at vi kan præsentere pokalen for jer. Den har I fortjent lige så meget, som vi har. Og nu håber vi, at den bliver stående i skabet i mange år. Så der skal lyde en kæmpe tak til alle sammen fra hele spillertruppen. I har virkelig været en stor støtte. Tak for det. I klapper af mig. Men faktisk skulle jeg klappe af jer. Fordi jeg må takke det for den varme modtagelse. Aldrig i min liv skal jeg glemme det banner tillykke med din fødselsdag. Danmarks mester! Skandinaviens største! Mandag aften, og lige rundt om hjørnet på Lions & Barrels spiller Peter og Nicolas fra Luxus på B3 op til den officielle efterfest. Tusind tak. Skål. Tillykke. Og fortsat god aften. Farvel. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.